Vi hjælper internationale medarbejdere og private med at lære dansk. Vi har blandt andet designet eksklusive kursusmaterialer for arkitekter, bygningskonstruktører og andre i byggebranchen. Materialerne er baseret på videointerviews med folk, der fortæller om deres boliger, og arkitekter og andre eksperter inden for byggebranchen, der fortæller om projekter, de har arbejdet på og arbejder med. På den måde vil du få mulighed for at møde en masse inspirerende mennesker inden for byggebranchen, som kun taler dansk. Alt materialet ligger på vores digitale læringsplatform. Du vil få mulighed for at arbejde med ordforråd og formidling af f.eks. boligformer, landskabsarkitektur og bæredygtighed. Der vil også være mulighed for, at du selv kommer med noget konkret, som du har brug for at arbejde med. Det gør vi online, via Teams eller Skype og via vores digitale læringsplatform, Eurekas. Vi underviser både folk, der er i Danmark og folk, der er uden for Danmark. Vi er født online og fleksible. Det betyder, at vores kursister kan undervises når som helst og hvor som helst. Vi underviser fra morgen til aften og om lørdagen. Vores lektioner er en-til-en online live-undervisning. Og hver lektion varer 45 minutter. Vi underviser på alle niveauer. Vi taler altid med vores kursister om, hvad de har brug for at lære. For på den måde bliver det sjovere og langt mere relevant for den enkelte. Vi har hver især over 20 års erfaring med at undervise ikke-dansktalende, og det gør, at vi hurtigt kan omstille os og hjælpe lige præcis der, hvor hver enkelt kursist har brug for det. Vi glæder os også rigtig meget til at hjælpe dig.